Jeg skal ikke til mig. Og vi råber højt. 1 minut, kvart minut, så er han der. Okay. Det er 2-3 mere. Er I klar til at råbe højt? Er I klar til at råbe højt? Ja. Jeg skal kunne mærke det her, ikke? Kan det ikke mere råbe surprise? Der er nogle billeder der, præcis. Man skal lige lukke sig. Åh, kæft, mand. Det er højt, det var utroligt. Hvad skal jeg fortælle jer? Hold kæft, mand. Den har ikke lige luret, den der. Det var men altså, jeg håber... Så var det der dagen, Der er sgu lige midt i noget. Hvad skal du nu? Hvad skal vi lave nu? Altså, det ved jeg sgu ikke. Og der tog I godt for mig. Det må jeg sige. Har du ikke gættet? Ja. Og jeg skal tilbage igen.